Okay, nu skal I høre. Deling 7 er følge med fjenden herover. Vores opgave er at overtage området her og finde deres narkolager. Okay, Garvold, du tager højre flanke. Sørg for, at ingen kommer igennem. Skifter, Mørkhøj, I kommer med mig. Kom så! Er du klar? Ja, det skal bare overstås. Jeg har din ryg. Så rykker vi ud! Det er på vej. 56 nord, 9 øst. Højre flanke er åben. Garvold, den forræder! Jeg tror, han afslører vores position. I dækning! Ja. Vi har fundet et stort narkolager. Vi har fået ordre på at tage ud og rydde op. Ja, jeg kommer ned. Jamen, tak for sidst. Eller, har det fint? Bare kør. Okay. De har en jammer derinde, så jeg kan ikke scanne bygningen. Her, tag dem her, så kan jeg følge dig rundt derinde. Jeg skal nok få lagt det narkolager ned. Du må ikke være her. Jeg må godt. Hvilken vej? Der er flere mulige indgange. Må jeg foreslå en klassiker? Luftskakten. Eller måske... Ja, der er også tagvinduer. I dag tager jeg hovedindgangen. Jeg har lige fået information om, at det er Garvold, der er bagmand for det her narkolager. Han er et sted i bygningen. Så må jeg hellere finde ham. Jeg har brug for vejvisning. Du skal ned for enden af gangen. Døren til venstre. Okay. Hold bilen varm og følg med. Jeg har ventet på dig. Så har du ventet på din dødsdom. Nej, nu kan jeg ikke følge med. Jeg havde ikke noget valg. Du ville give mig alt, hvad jeg drømte om. Et helt nyt liv. Var det virkelig det værd? Du stak os i ryggen, dit svin. Det er ikke for sent at vente til noget godt. Lad os lægge det bag os. Du var som en bror for mig. Så lad mig blive det igen. Jeg ved ikke, om jeg kan tilgive dig for det, du gjorde mod delingen. Hvis jeg havde muligheden, ville jeg gøre det om. Jeg var ikke klar over konsekvenserne. Pas på bag dig. Du er tabt. Hvad skete der? Hvorfor dræbte du vores ven Garvold? Man skal aldrig gå tilbage til en fuser.